Flyder de godt vejen. Den går ret, han ikke ændrer motoren. Er det i orden, Christian? Er det der? Er det der? Kør på! Kør på! Kør på! Kør på! Ikke engang med snød kan de vende. Nej, nej, nej. Kom så ind i kampen, venner. Men jeg var lige nede og slukke 3 vandhaner nede i køkkenet.